Hej og velkommen inden for kanalen til endnu en Ryzen video. Rigtig mange af jer har givet udtryk for, at I er nysgerrige på, hvordan de nye CPU'er fra AMD klarer sig med gaming. Og det er selvfølgelig også det, rigtig mange af jer med rette bruger jeres computer til, så det er selvfølgelig spændende, når der kommer noget nyt på markedet, som måske kan give os en bedre ydelse, og måske endda til en bedre pris. Hvis I ikke har set min video med min umiddelbare test, så kan I finde den ved at følge linket lige heroppe i hjørnet eller linket i beskrivelsen under videoen. I den her test er jeg gået noget mere metodisk til værk i forhold til spiltests. Jeg har testet de samme spil med de samme indstillinger på tværs af Ryzen 1700X og 1800X og holdt det op imod Intel 6600K og 6800K. Det var også planen, at 7700K skulle indgå i testen, men den CPU, jeg havde modtaget til testformålet, er desværre defekt, og vi har ikke nået at modtage en ombytning, inden jeg lavede den her video. Alle systemer er sat op med et Nvidia GTX 1080 Founders Edition kort og med 16 GB systemram. Både grafikkort og CPU'er er holdt på standardindstillinger uden nogen former for overclockning, og det er gjort med det udgangspunkt, at størstedelen af jer formodentlig ikke overclocker jeres hardware. Så jeg giver en idé om ydelsen, som den er ud af boksen. Men der kommer selvfølgelig også en video om overclocking med Ryzen lige her på kanalen, så følg endelig med til det. Alle spil er kun testet i 1920x1080 opløsning, og det er gjort for at ramme et godt punkt, hvor vi sørger for at belaste CPU'en, når det nu er det, vi tester her. Jo højere opløsninger vi tester i, jo mere flytter vi belastningen over på grafikkortet og væk fra CPU'en. Så test i 1920x1080 opløsning med et GTX 1080 kort giver os et rigtig godt indtryk af, hvor godt CPU'en den klarer at følge med de mange frames, som kortet spytter ud. Og der har altså været meget debat på nettet i den forbindelse med andre tests omkring netop den her måde at teste på, og AMD har også selv været inde og stikke lidt til det. Jeg vil dog stå fast ved, at jeg synes, det er den bedste måde at teste tingene på, når vi har fokus på CPU'en. Men lad os høre jeres kommentarer i feltet herunder, hvis I har noget input på den front. Nu har jeg igen vrøvlet længe nok og vil give jer nogle resultater i stedet for, så kig med lige her. Når vi kigger på 3D Mark resultaterne, så er det værd at lægge mærke til, at selvom Ryzen ikke vinder førstepladsen på den samlede score, så slår både 1800X og 1700X alt konkurrence fra Intel af banen, når vi kigger på physics scoren, så det viser i hvert fald, at det bestemt ikke er en processor uden spark, vi har i maskinen. En vigtig lille detalje, når vi kigger på Battlefield 1 resultaterne, så er det altså, at 6600K måske ser ud som om den vinder massivt, men hvis vi kigger nærmere efter, så er der faktisk kun 2 frames forskel imellem den og de øvrige processorer i testen. Doom-resultaterne overraskede mig også en lille smule, fordi 6600K her ligger så massivt foran de øvrige systemer. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvad det var, der gik galt her, men resultatet det gentog sig altså adskillige gange, så jeg har puttet den med i tabellen her under alle omstændigheder, men vær lige opmærksom på, at der godt kan være en eller anden ting, jeg ikke har opdaget, der gør, at den altså ligger så massivt foran de øvrige. Under GTA 5 så ser det igen ud, som om der er stor forskel på førstepladsen og sidstepladsen i testen, men hvis vi kigger nærmere efter, så er der kun 2 frames forskel imellem 1700X i bunden og 6600K i toppen. Som I kan se, så er Ryzen ikke den nye Intel-dræber, når det kommer til gaming. I alle tests blev Ryzen slået af Intels bud, og i nogle tilfælde endda af den meget billigere 6600K. Hvor stort springet er, det varierer selvfølgelig fra spil til spil, og her spiller optimering osv. selvfølgelig ind. Så hvis du havde håbet, at AMD med Ryzen kunne vælte Intel af pinden på ydelsen i dit nye gaming-system, så må jeg desværre skuffe. Her ser det stadig ud til, at Intel er kongen både på ydelsen, men også hvis vi sammenligner ydelse til prisforholdet. Om det kan ændre sig med tiden efterhånden, som spil og andet bliver bedre optimeret til Ryzen, har jeg svært ved at spå om. Under alle omstændigheder kan vi nok forvente noget bedre ydelse, end vi ser nu her i startfasen, men om det bliver nok til at lukke det hul, vi ser nu, det tvivler jeg lidt på. Og selvom gaming selvfølgelig sælger, så tror jeg også bare, man skal have for øje, at Ryzen 7, alt andet lige, ikke nødvendigvis giver mest mening i forhold til gaming, på samme måde som Broadwell CPU'erne fra Intel heller ikke nødvendigvis gør det. I begge tilfælde findes der bedre alternativer. Og her er det altså også værd at holde sig for øje, at Ryzen-familien endnu ikke er fuldt udbygget. Snart får vi både Ryzen 5 og 3 CPU'erne, og her tror jeg altså, der er en større chance for, at vi rammer et ydelse til prisforhold,
som er mere egnet til at konkurrere direkte med Intel. Så har du planer om et nyt system med gaming som det primære formål, så vil jeg altså ikke anbefale Ryzen 7-familien, som resultaterne ser ud nu. Hvis du skal have andre ting med i blandingen som videoredigering, streaming og den slags, så er Ryzen dog måske et bud, som er værd at kigge nærmere på. På de områder klarer de sig ganske fornuftigt sammenlignet med Intels bud, men det er selvfølgelig materiale til en anden video. Jeg vil runde videoen i dag af med de ord, og lad os endelig høre fra jer med jeres tanker omkring Ryzen, nu hvor oplysningerne om dem har været ude i et stykke tid. Kig herover for flere videoer fra os, både omkring Ryzen, men også alt muligt andet, og så håber jeg som altid, at vi ses i den næste video lige her på kanalen inden alt for længe.